I 1. januar? Ja. Hele år? Årets mester. Fantastisk. Det er faktisk, så skal den gå en hel uge, ikke? Er det ikke nummerne? I det nye år? Ja. Så chef, det er lovligt ønske, at jeg snakker i telefon i arbejdstiden. Du har simpelthen haft fat i Kaldal og... Ja, fordi er brudskiden der, han har sgu da ikke haft tid. Kald det eller hvad? Hun navne. Er det Frederik, der skulle blive lidt, hvis de har det? Jeg var oppe hos Kaldal og blev over på Malave. Og så ringer og siger, men lige om hvad på fredag? Så blev det fredag. Han ringede stadigvæk ind, der sagde, at de var færdig, sagde bare på brak, men den ud, jeg glemte. Og så mødte jeg ham onsdag eftermiddag ude efter. Så kører du forbi til en. Er der ikke noget med det der bandemiljø, der er de der? Sagde du vel ringe? Det er chefen fra banden. Ja. Så,